Hej så alle sammen, og velkommen til Silver Run Force. Det er sådan for alvor blevet vinter, kan vi jo godt se, og som jeg snakkede om i sidste afsnit, så tænker jeg umiddelbart, at vi udnytter det her, den her ret voldsomme vinterperiode, hvor jeg faktisk ikke rigtig kan noget som helst. Jeg kan ikke rigtig slå græsset ned ved, hvor forne de skal være, og jeg har fundet ud af, at jeg kan ikke fjerne sten, fordi stenene de bliver åbenbart gemt ned under sneen, så det er en værre redelighed. Derfor så tænker jeg umiddelbart, at vi gør som, ja, igen, som vi snakkede om sidste gang, nemlig at gå ud og finde de sidste, træskulptur, fordi vi egentlig kommer til at skal bruge en masse penge på endnu flere produktioner, end vi allerede har, fordi at når at, det har jeg fået bekræftet, at når at begge dele, de både jagt, eller både fabrikken og rusjebanen, når de går videre til næste led, så kommer vi til at skal bruge vanvittigt mange ting. Vi kan også, jern har vi nok af. Det er selv er lige off-cam, fordi at, ja, jeg kommer ikke til at skal bruge så meget der lige nu. Både rusjebanen og, både fabrikken, der de har, eller skibsværftet, har det, de skal bruge, så det, vi kommer ikke til at bruge det der. Så det tænker jeg umiddelbart bare lige at sælge for at få noget kapital ind, fordi som sagt, vi kommer til at skal bruge rigtig meget kapital. Om vi så får en god portion af det kapital nu, det er jo så det store spørgsmål. Vi kan se, at jeg er næsten ved at være færdig med det her led af første etape. Men ja, vi kommer til at skal bruge rigtig meget kapital. Om vi så får så meget af det kapital i dag, det ved jeg så ikke. Men jeg tænker i hvert fald, at jeg kan gå ind og så købe sådan en Mahindra, jeg kan køre rundt i. Men ja, det er jo det her med, at vi får 50.000 for at finde hver skulptur. Og så plejer det jo gerne at være sådan, at når du så kommer til at finde den sidste, det er derfor, jeg har gjort det på den her måde, jamen så, så plejer det at udløse et stort beløb omkring 1 million og sådan noget. Så det kunne man måske godt håbe med alle de produktioner, vi skal ud og købe, at det vil egentlig pynte ret godt på kistebunden. Men ja, lad os køre afsted ud i vintervejret. Og fordi det er vintervejr, så skal vi da sådan set lige have lidt kamerakiks med, skal vi ikke det? Jo. Fordi det er simpelthen glat. Det var ikke med vilje, det der. Det var simpelthen fordi, at jeg kom med så meget fart på, at jeg kunne ikke gøre noget, fordi det var knaldhamrende glat. Men ja, måden jeg finder genstandene på, det er, at jeg sad med et kort herovre. Ikke hvor genstandene var sådan, de stod på kortet, men et kort, hvor der var ringe omkring, hvor de forskellige genstande skulle være. Så skulle jeg så ud fra det huske på, hvor har jeg været, og her var jeg sikker på, at jeg ikke havde været. Jeg har lige været op et sted, hvor jeg var sikker på, at jeg ikke havde været, men det havde jeg så åbenbart. Den må jeg have fundet ved et tilfælde, men her der er jeg 100% sikker på, at jeg ikke har været før. Egentlig også en rigtig flot bygning. Men ja, her skulle der gerne være en genstand et eller andet sted. Problemet er bare, hvor. Ja. Og det er også derfor, I vil se, at jeg kommer til at stå lidt en gang imellem, fordi at, der skulle jeg simpelthen kigge på kortet og se, om jeg kunne komme lidt tættere på, hvor at det kunne være. Og den skulle altså gerne være herovre omkring. Her ved parkeringspladsen og skiltet. Men det er der bare lige, hvor delen det er. Ja. Er det herovre omkring? Nej, det ser ikke lige sådan ud. Der. Hvad er det? Der var den. Et vildsvin. Og 1 ud af 3. Det er jo godt 1 ud af 3, fordi at jeg havde jo lige en periode her i sommer, hvor jeg spillede Farmers Dynasty. Sådan bare lige for at hygge mig, for det gjorde Dirt Parrot også, og så spillede jeg det også. Og der var jo faktisk på et tidspunkt, hvor jeg sådan ligesom kom gående rundt om hegnen hjemme på gård, og der kom et vildsvin, og jeg vil ikke sige, at ja, undskyld mit sprog, men det jeg kan ikke afvise, at jeg skulle have nye underbukser på bagefter det. Så hvis det ikke var sagt for meget. Men ja, næste genstand, den skulle være her omkring den her bro. Men igen, det er jo lige det der med, hvor omkring broen, men den var ikke på broen, kunne jeg se, så går jeg ud fra, den er nede under et sted. Der kan den jo så være mange steder. Det der er træ der, jeg ved, om det fører over, så skal det nok passe med, at den står herovre, hvor træet det fører over. Nej, jeg gjorde den så ikke. Den står derovre. Og ja, så fik vi det over vådt her. Det var da så ikke lige en del af planen, men ja. En bæver. Ja, ja, ja. Sådan der. Og så mangler vi kun 2 genstande. Og de er faktisk ikke så langt væk herfra. Den ene, den er her. Vi kan godt se,
Jeg har ikke kørt så vildt langt væk fra broen. Men den næste liste skulle gerne være heroppe omkring. Vi parkerer der. Er den så lige åbenlys, eller er den sådan en af dem, der er godt puttet? Der er jo nogle af dem, der er godt gemt væk, men den... Nå. Kan jeg være heldig, at den sidder på en sten? Den var lige der. Ja, tak. Det var vist en spætte. Og så her, den er jeg faktisk lidt i tvivl om, fordi jeg mener, jeg har været heroppe før. Det er jeg næsten sikker på, at jeg har. Men det var det eneste sted, jeg sådan ligesom kunne komme frem til, at der var en, der manglede. Og prøv lige at se der. Den sidder jo lige der. Og så er det, jeg tænker. Kim. Hvordan i hele... Jeg har været deroppe i det tårn og kigget ned ud over det hele. Hvordan har jeg misset den der? Jeg forstår det simpelthen ikke, men ja, det er vist sådan en rigtig godt tilfælde der, hvor vi godt må sige, og jeg citerer, jeg skulle være gået til Louis Nielsen. Og nej, det er ikke en reklame. Det er bare en anerkendelse af, at jeg har måttet være rigtig godt og grundigt blind den dag. Vi kan så også konstatere, at nu fandt jeg dem alle sammen, og det har ikke rigtig givet nogen ekstra penge. Hvilket selvfølgelig er ret uheldigt, men på den anden side, så gør det også, at det jo faktisk ikke var den helt store. Det er ikke yderligere, at jeg spillede ret meget, og hvad hedder det for fundet dem her. Det betyder så også, at jeg tænker, det er også gået lidt stærkere med at finde dem, end jeg lige har regnet med. Så jeg tænker også, at vi kommer til at lige skal fælde nogle træer og sådan noget. Men nu har vi fundet alle de her skulpturer, så lad os da lige gå ind i udstillingsgalleriet her. Lige at se alle figurerne, fordi nu skulle de jo gerne være her alle sammen. Hver og en. Jeg ved godt, vi lige har været her, men nu bare lige for at vise, at de alle sammen er samlet, så kan vi godt lige se, at der var de jo. Sådan, så er de pæne. Men egentlig Mahindran igen. Jeg burde egentlig have valgt den anden en af bilerne, men jeg tænkte, Mahindran, det er ikke så tit, jeg har kørt i den, og... nu ved jeg jo, andre YouTubere har svært ved at udtale Mahindra. Men det kommer måske lidt mere naturligt for mig, fordi at, jeg jo følger med i alt muligt motorsport, og Mahindra er jo et af de store teams i Formel E, den elektriske formelserie. Det har jeg udtalt i en Farming Simulator 2019-video, hvor jeg også havde den. Men derfor så skuffer det jo mig egentlig lidt, at den her Mahindra... offroader her, eller hvad man nu kalder den, den egentlig ikke er elektrisk, fordi at Mahindra er, så vidt jeg ved, mest kendt for at lave elektriske ting. Altså elektriske køretøjer og sådan noget, så det skuffer mig faktisk lige lidt. Så er vi lige op forbi. Jeg prøver at se, der glæder jeg igen. Og jeg kan også godt lige så godt sige det, som jeg er. Efter den her video blev optaget, udover selv, hvad hedder det, jern, og købe en traktor, som... på det her tidspunkt, der har jeg allerede fået set den inde på LM Quick. Men det var simpelthen en traktor, der var så speciel, at den var jeg simpelthen nødt til at have. Og forklaringen på det ser I. I skal nok få den i næste uge, når den er med herinde, men ellers så har I fået den inde på LM Quick også. Men ja, der har jeg ryddet sne. Jeg har købt en snekanon, sådan ligesom for at rydde sne, fordi det var ikke til at komme igennem alt det der sne. Det irriterede mig godt nok. Men ja... Det er noget, I kan se i næste uge, men altså, jeg har gjort det. Men ja, jeg tænker lige, at vi skal have fældet nogle træer for ligesom at få fyldt savmøllen op. Og det tænker jeg, der kommer en timelapse af. Så kan I se, hvor langt jeg trods alt er kommet med det her træfældningshalløj. Hvor langt jeg ikke er kommet.
at få fyldt Volvoen, og så er det blevet tid til at komme ud. Og ja, hvor langt jeg ikke er kommet, det er jo selvfølgelig det, jeg mener med, at eller hvor langt jeg er kommet, det er jo det her med, at jeg har fået en idé med, at man kan få, hvis man lige timer det rigtigt, så kan man få skåret stammerne direkte op på Volvoen. Det jeg så lige mangler finpuds, det er det her med, at jeg rent faktisk kan ramme rigtigt hver gang og rette den, sådan så at de kommer derop. Men ja, det ting tager tid. Og det gjorde det, som I kunne se, også at komme helt herop, fordi den kører jo ikke særlig stærkt, den her. Det er nok også noget, der skal opgraderes på et tidspunkt, men igen, jeg har fokus på at købe traktor, jeg ikke har brug for, men som bare betyder meget for mig, og så rent faktisk at få købt de her produktioner og få sat gang i forproduktionen. Og jeg ved ikke rigtigt, jeg håber på, at næste gang jeg optager herindefra, også fordi det ikke skal gå i stampe herinde, sådan dyk. Det er enten når at Oshibanen går videre til næste etape, altså sådan en direkte etape, eller når vi skal i gang med at slå græs og få fat i de her får. Det er simpelthen der jeg regner med at filme næste gang. Så der kommer vi nok et par måneder hen, eller et par måneder frem hedder det. Det er i hvert fald det, der er planen. Men nu må vi så lige se, hvad der sker. Jeg tænker, det var derfor jeg ikke filmede, at jeg købte traktoren herinde. Men filmede, jeg købte den inde på Ellingpeak, fordi så kunne jeg få den del med hurtigere. Herinde, der er den bare med. Der har jeg bare købt den. Men ja, der er lige et par stammer derovre, der ikke lige vil, med i gang. Og så er det godt, man lige har Strong Farmer, ikke til at lave det helt store, men bare lige til at skubbe. Nogen vil sige, det er snyd med Strong Farmer, men jeg ved, der er mange, der bruger den. Og specielt i de her Let's Play-serier, hvor at det er helt godt, må ikke behøver at være helt så realistisk altid. Men ja, så har vi fyldt på heroppe i soveværket, og nu tænker jeg, at vi kører tilbage til byen. Og så, det er ikke særlig tit, jeg har to timelapse i en video, men det har vi simpelthen den her gang, fordi jeg tænker lige, at jeg kommer til at spole frem i tiden, indtil at vi rent faktisk kan se, at den er gået videre til det, jeg godt kan afsløre, bare er den næste skridt af det, der må være første etape, fordi at... Men sidste gang, hvor jeg lavede sådan en timelapse-agtig ting, der kunne man godt se, at der rent faktisk skete noget. Og det skal vi også lige prøve at se, om vi kan den her gang. Så jeg parkerer lige Volvoen her, og så hopper jeg ud, og så sætter jeg i gang i en ikke så lang timelapse, fordi som I kan se, så er det ikke, fordi der mangler helt vildt meget. Og vi kigger over i den der retning, fordi det skulle gerne være derover, at ændringerne skulle ske. Men om vi kan se dem, det er jo så det. Så blev timelapsen færdig, og der må I godt lige... Jeg har ikke selv kunne spotte nogen ændringer. Hverken mens jeg stod der, eller sådan. De har ikke været særlig tydelige i hvert fald. Men hvis I har spottet nogle ændringer, så må I godt lige skrive ned i kommentarfeltet. Men inden vi lige går over og får afsluttet videoen, så tænker jeg lige, at vi smider den her palle herover. Den kan stadigvæk tage det hele. Det er simpelthen utroligt, hvorfor man har valgt, at de fleste af genstandene kan... Eller de ting, man skal bruge, kan fylde så meget op. Men den der kan du ikke fylde ret meget op. Men ja, vi prøver lige at gå over og kigge herover. Jo, der er vist kommet gelænder på, og man har fået færdiggjort en god portion af den, ser det ud til. Men det er ikke lige så tydeligt, som det var dengang, vi lavede den lange timelapse for et par afsnit siden, vil jeg nok sige. Men ja, det tænker jeg, det var alt for den her video. Husk, at i morgen, der kommer der en video inden for Ellenquick. På mandag, der kommer der Minecraft mandag. Og så vender jeg tilbage med en IAL-video af en eller anden form. På onsdag, det er jo det her i off-season med hensyn til I Her med Kim. Den holder jeg i grunden der, for jeg har brugt den til at køre sten med. Men jeg er i off-season med
når der ikke er her med Kim, der ved jeg ikke rigtig, hvad der kommer. Og så vender jeg ellers tilbage med Silver Run Frost igen på lørdag, og indtil der må jeg have det som tid. Ganske fantastisk. Hej hej.